Hej og velkommen til den her korte video, hvor jeg viser dig, hvordan du bruger EasyCert-appen fra Fyns Kranudstyr. Når du har hentet appen, logger du ind med det login, du har fået tildelt. Hvis du endnu ikke har fået et login tildelt, så får du nemt dit login ved at gå ind på vores hjemmeside, ligesom jeg viser her, og trykke på login og udfylde glem kodeord-formularen. Eller også så tager du kontakt til en af dine kontaktpersoner ved Fyns Kranudstyr. Du kan selvfølgelig også ringe på vores hovednummer, som er 70 15 20 15, eller skrive til os på fku@fku.dk. Når du er logget ind i EasyCert-appen, bliver du mødt af appens forside, som du ser her i min højre hånd. Der er tre muligheder. Der er muligheden for at scanne QR-koden, som sidder på mærkebrikken. Her der er den monteret på et skilt. Den kan også sidde som her på et rundsling eller være påklistret emnet. Under de to datofelter på labelen, der er der to felter, og de svarer til de to felter, du ser herovre i appen. Det øverste felt er det unikke ID, som alle udstyr har, og der er ikke to udstyr, der er ens. Så det vil sige, at vi kan skrive nummeret, der står på labelen her, og så får vi detaljerne på udstyret på denne mærkebrik frem. Du ser alle de data, vi har i vores system, og du kan let åbne et certifikat og sende certifikatet til en kollega eller en anden myndighed, som har brug for det. Det sidste felt hernede bliver brugt meget forskelligt af vores kunder. Hvis du skal kunne bruge det her i appen, så kræver det, at der står et unikt ID med tal og bogstaver. Her, hvor det er noget, der beskriver noget om udstyret, jamen så har vi desværre ikke mulighed for at bruge det her felt til at slå udstyret op. Og så tænker du nok, hvornår bruger man så som virksomhed det her felt? Det gør man, hvis man har sit eget nummersystem for eksempel, og har nogle unikke numre stående på hver mærkebrik, som man så kan slå det op med her i appen. Et andet tilfælde, hvor man vil bruge det her nederste felt i appen, det vil være, når vores udstyr, som for eksempel sjækler eller andre dele er opmærket med strips, så har udstyret et tal, som du skriver hernede i Equipment ID. Ellers så er det som udgangspunkt kun det øverste felt, der bliver anvendt, og du kan altid finde det unikke nummer på udstyr, vi har efterset. Oplever du problemer med at slå udstyr op eller scanne QR-koden, så kan der være forskellige årsager. Den første årsag, det er, at man ikke har slået data til for appen inde under indstillingerne, eller det kan være, at ens bruger ikke har adgang til det givne stykke udstyr. Er du i tvivl om noget, eller kan du ikke slå et udstyr op, så er du altid velkommen til at kontakte os på 70 15 20 15, eller skrive en mail til fku@fku.dk. Du kan også tage fat i den kontaktperson, du plejer at tage fat i her hos Fyns Kranudstyr.